Så er køreplanen K22 trådt i kraft. Og det betyder så, at vi skal sige farvel til de 40 år gamle ME-lokomotiver hos DSB i kommerciel drift. De bliver så erstattet af de nye elektriske Vectron-lokomotiver. Men er det nu også helt slut med ME-lokomotiver i Danmark? Historien om Litra ME startede i 1970'erne, hvor DSB nedsatte en række såkaldte APO-grupper, også kaldet Anlægsprojektorganisation. De skulle udvikle fremtidens materiel, som bestod af eltog, lyntog, S-tog og dieseltog. Eltoget blev til Litra EA, som kørte sin sidste tur i 2021. Lyntoget og S-toget mundede ud i nogle prototyper, der aldrig blev nogen succes. Og dieseltoget blev så til Litra ME. DSB havde på daværende tidspunkt brug for flere dieselelektriske lokomotiver med samme ydelse som Litra MZ, der har 3300 hestekræfter. Der blev kigget lidt til det tyske marked, hvor firmaet Henschel netop havde udviklet lokomotivet DE 2500. Navnet kommer fra, at lokomotivet yder 2500 hestekræfter. Men da DSB havde brug for minimum 3300, var dette et krav fra DSB's side. Og gerne med GM-motorer. DSB ville nu også have et gennemgående design for deres materiel. Derfor skulle vognkassen også ændres til DSB's design, som både Litra EA og prototype lyntogene også fik. Dansk Jernbaneklub har arrangeret en afskedstur med ME den 14. november 2021. Og det bliver så maskinen her 1503, som får æren af en tur fra København til Kalundborg og retur. Først skal der laves udvendigt tjek. For eksempel for at se, om maskinen ikke har nogen skader eller løse dele hængende. Herefter skal der laves indvendigt tjek, hvor der blandt andet skal se, om alt det nødvendige udstyr ligger i skabene, og ingen sikringer er faldet ud. På tryklufttavlen kan man suspendere bremser, og de skal også lige ses efter, om står rigtigt. Og på brandoliesystemet skal der lige ses efter, at der ikke er væske i omløbsglasset. Hvis der er, betyder det tilstoppede filtre, og returglasset ved siden af skal helst ikke have nogen luftbobler i sig. Her har vi så vekselretterrummene, hvor der udkobles vekselretter for hver enkelt banemotor. Og så er vi ellers ved at være klar. Her ser vi startpanelet, og når motoren skal startes, drejes kontakten over i start, og der bliver trykket lidt på håndreguleringen. Ved siden af er 3 detektorknapper. Hvis der er for lavt kølevand eller for højt krumtophustryk, springer disse knapper ud, og motoren stoppes.
De første ME-lokomotiver blev efter en mindre forsinkelse leveret og sat i drift i 1981. Der blev leveret 37 maskiner, og frem til 1997 kørte lokomotiverne udelukkende øst for Storebælt. ME'erne har trukket alt, lige fra internationale tog, godstog, intercitytog og regionaltog, og den mest velkendte sammensætning er nok med de røde BN-vogne. ME-lokomotiverne har igennem tiden haft flere forskellige bemalinger. Da ME 1509 og 1511 blev involveret i et rangeruheld i Kalundborg den 27. juni 2000, blev de som et forsøg lakeret helrøde med et blåt logo på siden. I 2002 begyndte DSB at leje dobbeltdækkervogne fra Bombardier i Tyskland, da IC4'erne jo som bekendt blev mere og mere forsinket, og man gerne vil have de ældste BN-vogne ud af drift hurtigt. Og ved samme lejlighed fik halvdelen af ME-lokomotiverne nyt design, som dog var helt modsat af den røde version. Herudover kom der også ZVS-styring, så lokomotivet kunne styres fra dobbeltdækkerstyrvognen i den modsatte retning. Undervejs på afskedsturen blev der lavet nogle længere ophold på flere stationer, så der var mulighed for at tage et par billeder af stammen.
I Tølløse blev der også krydset med et tog, som nok er årsagen til, at ME-lokomotiverne har været i drift flere år end planlagt. ME-lokomotivernes rolle som regionaltog på Sjælland stod til at skulle overtages af IC3-togene. Dette skulle gøres ved, at IC3-togene blev frigjort fra Intercity-trafikken, jo flere IC4-leveringer der kom. Men som I ved, IC4'erne blev aldrig en succeshistorie, og derfor skulle ME-lokomotiverne fortsætte med at køre på Sjælland. Samtidig trængte de også til endnu en opfriskning. Så i 2016 fik de endnu et nyt design. Og den sidste bemaling hos DSB. For det bliver nok ikke det sidste design, som ME'erne får. Ifølge Nordic Refinance-selskabet, så har de købt alle DSB's ME'er. Lige med undtagelse af de 4 ME'er, der blev ophugget, og 1501, som Danmarks Jernbanemuseum har fået. Nordic Refinance er et svensk firma, som udlejer lokomotiver til andre jernbaneselskaber. Og de har allerede nu modtaget nogle ME-lokomotiver, som endda også har fået et helt andet look. Det er lidt synd, at hverken DSB eller Dansk Jernbaneklub havde haft tid til at vaske både lokomotiv og vogne, så afskedstoget kunne have set lidt pænere ud. I Jyderup var der krydsning med en anden ME-stamme, og det skulle selvfølgelig fotograferes af alle. Morten drejer lige ned. Og for jer, der skal ud og fotografere dig, det er Kalundborg Øst er lidt specielt, så de 3 bagerste vogne i toget kommer ikke til perron. Der vil kun være udstigning fra togets forreste vogn op til ME'erne, altså i udvogn nummer 14 forreste toget. Og det skyldes, at vi skal placere toget ved Kalundborg Øst, således så vi får de bedste fotomuligheder.
Var det rejsebaske? Ja. Det koster en gratis hele toget. Ja. Nordvestbanen har i mange år haft glæde af lokomotivtrukne tog. Men fra nu af og mange år frem vil det kun være IC4 og IC3, der vil køre til Kalundborg. Først i 2027 kommer der strøm til Kalundborg. Og selvom der allerede er køreledninger til Holbæk, så må det først benyttes, når der kommer ERTMS, da de nuværende signaler ikke er immuniseret. Og ERTMS til Holbæk kommer først i 2024. Efter ankomsten til Kalundborg blev motoren slukket, og dem, der havde lyst, kunne få lov til at komme op i maskinen og få en rundvisning. Jeg tror, I var de eneste, der kom. Det var derfor. Det er med, jeg stiger. Prøv at se på, hvor højt de så er, og hvor god udsigt der er. Hvor langt er det? Se, det er YouTube. Kig lige ud. Kan du se noget? Oh my god. Det var det kort damme ud. Så har vi det gamle ICC fjernstyring til, da vi kørte med BNS-styrvogn. Det er opdelt til ZVS, som vi kører med nu. Det er især, når vi kører altså med to lokomotiver, så kan man så se, hvad det andet lokomotiv gør her. Og så er der så dørene og arrangerkontroller, hvis man står og kigger ud af vinduet, når man arrangerer. Så ja, og så er der selvfølgelig en hel masse meldelamper og alle mulige alarmer om det ene og det andet, og nogle almindelige driftmeldelamper dernede. Så den er bygget til at køre. Fabrikken har sagt, at den kan køre 175, og den kan formodentlig køre mere. Det er jo kun det, som... Altså fabrikken vil jo altid garantere en eller anden makshastighed. Ja, det skal det. Ja. Men i Danmark kører vi kun 160. I Kalundborg finder vi også Contact Rails depot. Og hvem ved, måske ryger disse MX'er ud til fordel for ME, hvis Contact kunne finde på at leje ME'er fra Nordic Refinance. Men Markus, skal jeg have en håndgang? På hjemturen var der igen mulighed for fotostop. Og også endnu en krydsning med ME. Denne gang i Svebølle. Det er højt filmet.
så forventer vi at være ankommet her til Københavns Hovedbanegård her om cirka 10 minutter. Fra dette togs personale, Paul, Michael og mig selv, vil vi godt have lov at sige tak for i dag. Det har været en fornøjelse at have været på afskedstur med ME sammen med jer. Men kom nu godt hjem alle sammen. Woo! De sidste 2 ME-afgange med passagerer skete den 11. december 2021. Det blev ME 1503 og 1511 med afgangene henholdsvis kl. 21.30 og 21.37 fra Holbæk mod hovedstaden. Og efter ankomsten til Hovedbanegården blev maskinerne parkeret ved centralværkstedet. Centralværkstedet i København mister nu også en flittigt besøgt maskine. Og i de næste par år bliver det for det meste kun EB'er, som må nyde deres eget selskab på værkstedet. I 2025 rykkes lokomotivværkstedet til Næstved, så hele området bliver faktisk også snart historie.
Som sagt, så er alle DSB's ME-lokomotiver nu solgte. Men har DSB ikke brug for et diesellokomotiv i fremtiden? For hvad så, hvis for eksempel Kongehuset skal en tur til Aarhus, hvor der ikke kommer køreledninger op før år 2027? Der går så mange rygter rundt omkring. For eksempel at DSB vil leje nogle ME'er fra Nordic Refinance. Og også et mindre dansk godsselskab er interesseret. Så vi kommer nok ikke helt til at sige farvel til ME'erne i Danmark. Men indtil videre vil jeg sige tak fordi I så med. Husk at give et like og abonnere på kanalen, og se gerne flere af mine videoer her på Kennys Film. Mit navn er Kenny Kardivasam. Hej.